Ja, sukkerdåser. Som I nok ved, så har vi en træningskamp her om 14 dage. Og til at hjælpe os med den, har vi fået ingen ringere end Danmarks bedste håndboldspiller i hele verden. Ingen ringere end Rikke Højlykke. Hej, piger. Go, Rikke! Go, Rikke! Go, Rikke! Go, Rikke! Gider du godt lige slappe af, skat? Det er godt. Ja, vi siger tusind tak, fordi du er at komme, og vi skal lige varme op. Det gør I lige, og så går Rikke og jeg ud og henter nogle bolde sammen. Den tror jeg, den synes jeg mig og Rikke klar. Nej, Grit Larsen, det gør I ikke. Det er noget, Rikke og jeg har sammen, okay? Okay, Mads Skrev. Hvad siger du? Så er bare okay. Det er fint, skat. Godt. Kom. Ja, det er rigtig fint. Ja, altså, vi havde regnet med, at vi starter med en flad forsvarsformation. Altså en 6-0-formation? Og 0-6, der synes jeg måske godt, man kunne have håbet på lidt mere. Ej, jeg pjatter bare. Det var bare fordi, jeg tænkte på, måske sådan en som dig. Hvis du lige var ens privat stregspiller, så ville man da nok... Ej, Gritter. Kom lige her en gang. Må jeg snakke med dig? Kom her. Kom her. Prøv at høre. Jeg er udmærket godt klar over, hvad du har gang i, unge dame. Hvad? Du er ved at vende dig for dem her. Slap dog lidt af, så tag dog lige en lidt løsere trusse på, unge dame, ikke også? Og så dubmis. Sådan der skal du ikke tale til mig. Du sover ikke hjemme i aften, du går ikke. Så må du virkelig fisse gardiner et helt andet sted. Hvad med dig selv, hva'? Ved du, hvad du... Er der noget galt? Nej, der er ikke noget galt. Ja. Nå, okay, men så ses vi bare senere. Ja. Vi ses i aften. Hej, hej. Skal I ud sammen? Ej, det er jo bare... Vi skal jo bare lige ud og køre lidt go-kart, og så måske en fadel bagefter mere, der er ikke i det.